Goddag og velkommen til Wine Factory. I dag sidder vi Rasmus Greis og Tobias Ligti. Og Tobias, hvad byder vi vores seere på i dag? Ja, i dag skal vi snakke om et af de emner, som vi er allergladest for at snakke om her på Wine Factory, nemlig champagne. Den her fantastiske, finurlige, mousserende vin, som kommer fra den nordøstlige Frankrig. Og vi skal kigge på nogle specielle producenter i dag, nogle særlige producenter, nemlig Charles Heidsieck og Bollinger. To af de mest velkendte producenter, som stadig bibeholder en respekt inden for, hvad skal man sige, vinbranchen, ikke? Ja, vil du godt sige det? At, uden at vi, altså selvom de store producenter, så er de stadig respekteret med, så man er ikke gået over, at ligesom, nu kan vi godt skælde ud, vi kan ikke lige må ind her. Og det er ikke champagne, vi synes, det smager godt, og det er blevet sådan et eller andet produkt, der bare skal stå på alle diskotekerne, og alle, der synes om champagne, de drikker må ind. Præcis. Så, men lad os komme tilbage til Bollinger og Charles Heidsieck. Hvad synes du, vi skal smage først? Jamen, så er det samme med Charles. Den skal jeg jo op, så. Charles Heidsieck, hvad skal vi sige om det? Charles Heidsieck er jo blevet kendt for at være nogle af de allerførste, som har sat degorgeringsår på. Normalt har det været sådan med non-vintage champagne, altså champagne uden overgang, at du har aldrig rigtig kunne vide, hvor gammel din champagne er, fordi der ikke er nogen overgang på. Vintage champagne, der ved du i hvert fald mindst, hvad høståret er. Det er så ikke altid, hvad man ved, hvad degorgeringsdatoen er. Men her har de valgt at sætte degorgeringsår på, og det er så 2009. Lige præcis. Så det er en relativt frisk aftapning. Man kan sige, historiemæssigt, så Charles Heidsieck, det er jo sådan en Heidsieck-familie, ja. Som 3-4 champagnehuse har de jo snart under sig, fordi at det er blevet splittet op og ja. Så videre. Man kan jo, der er den der Heidsieck og Co. og Charles Heidsieck Monopole, Piper, Heidsieck, ja, Piper og Charles, det er. Men man kan jo se den her film Champagne Charlie. Ikke fordi generelt anbefaler film her, men Champagne Charlie med nogle kendte skuespillere, de har lavet en film om den her champagnehus. Meget, meget kendt. Ja. De sælger ikke så mange flasker som hverken Moët eller Gult Enke osv., men det er stadig det store hus. Lige præcis. Skal vi prøve at dufte og smage på det? To forskellige glas i dag, prøver vi lige at sætte. Ja, det er et fint glas, du har snart. Ja, tak. Tak. Meget sådan i duften, altså både lidt gammel, lidt kælderstil, men så meget frisk, syrlig citrus, meget der også frisk, går i det. Klassisk ligesom champagne, der har de her grønne æbler, den har lidt smule lime, god mineralitet. Lidt smule lime, lidt smule karaklyd også, uden at blive for meget. Ja, det er det her sådan lidt kælderkarklyd, du kommer ind på, det er fuldstændig. Og så mineraliteten er der også, så lad os smage på den. Yes. En god, fyldig smag, når du har den i munden. Super lækker mus. Stor, lækker syre. Syren er rigtig god, selvom munden er i gang. Og så har du igen de her sådan fuldstændig friskårende grønne æbler, sådan lidt syrlige. Ikke? Meget, meget stor smagsintensitet faktisk. Det smager skide godt. Og rigtig godt balanceret. Der er ikke nogen sådan bitre ting overhovedet. Det er virkelig, virkelig flot udført. Jeg sige, det der er måske rigtig smag i den her champagne, og generelt champagne også, det er ligesom, er der noget balance, er der en rød tråd igennem det? Det synes jeg især, der er det en sige, chart. Det balancerer selv. Produktet hviler i sig selv. Helt sikkert. Hvis man skulle savne noget, så måske savne noget dybt og nogle flere komplicitet. Der er måske lidt komplicitet i den. Men man kan så også sige, at det er der standard non-vintage. Så altså pointmæssigt, der lander jeg på omkring 88 point på det her. Ja, altså 89 for mig måske ikke. Altså, 8,9 det er. Vi er tæt på, og i slutningen af 80'erne, det er et gedigent produkt af høj kvalitet. Måske kunne man savne med flere kompleksiteter, men så kan vi låne spytspanden derovre? Det kan godt. Og så skal vi videre til andet produkt, vi skal smage af. Ja, Bollinger, eller Bollinger, eller hvordan man har lyst til at udtale det. Utrolig kendt igen, blandt andet på grund af James Bond-filmene, så Bollinger blev brugt rigtig, rigtig meget, eller blev brugt rigtig, rigtig meget. Og generelt et rigtig, rigtig stort marked i United Kingdom, eller i England der, hvor det bliver solgt utrolig meget. Generelt anerkendt som er en af de bedste non-vintage, sådan når man hører om den. Nu må vi jo så se, hvad den siger i dag. Lige præcis. Flotte bobler. Umiddelbart. Duften, den er, synes jeg, meget mere sådan kælderet brød. Både lidt gammel kælder, men også meget mere sådan bagt brød. Ja. Jeg synes over det. Helt klart også, den er varmere, den er mere sådan den bagte brød. Der er en lille smule det her brioche, den her franske sådan lidt smøragtige brød. Utrolig behagelig duft, vil jeg nok sige. Ikke noget, der sådan springer ud af glasset på nogen måde, men utrolig behagelig. Også forholdsvis kraftig, synes jeg. Ja. Men den har allerede duften, for det var måske, den ikke har den samme syre.
som den anden. Men den virker faktisk ældre i duften, ja, end Charles at gøre. Mere mod i stilen, mere mod. Ja, lad os smage på det. Det dufter skide godt. Lækker, lækker smag, lækker duft. Igen, det smag kommer mange her noter fra duften frem igen. Med det her brioche, lidt gamlet, lidt gæret, lidt kælderet. Og forholdsvis kraftig champagne i smagen, ja, synes jeg. Det, jeg synes, der giver et plus i smagen, det er også, at den har en rigtig god frugt. Der kommer masser af fersken, gule og røde æbler frem, lidt bagt æble også. Og så ved siden af det, så har du alt det, du siger også, nemlig med briochen stadigvæk en lille smule kælder også. Ja, lige præcis. Generelt er jeg skiga for Bollinger. Det eneste problem er, at det koster typisk lige 100 kroner mere end alle andre, som man vendte, altså 400 kroner, medmindre man køber en større mængde. Så jeg er rigtig glad for Bollinger. Vi rører nok op på en 90'er for mit vedkommende. Ja, jeg vil godt gå med til 9,0. Rigtig, rigtig flot champagne igen. Meget veludført. Men igen, når vi er ved at give de der 400 kroner, så forventer vi også en stor kompleksitet, og den mangler måske. Det vil sige, man kan få meget andet. Vi er oppe i et prisleje, hvor at det er lige den spids dyre end mange andre non-midget, som vi vil sige igennem den næste tid her. Hvor at det ligger lidt spændt der, hvor det ligger helt klart i toppen. Ja. Og jeg vil så sige, små producenter, 400 kroner, så kan du næsten få deres vintage-ting. Ja, så det er et spørgsmål om penge også. Det er jo det. Prioriteringer. Ja. Men lad os sige det for i dag. To flotte pander i hvert fald. Skål.